Kommunen for den i dag er det juleaften. Så ja, jeg tænker, jeg vil lige lave sådan en vlog. Jeg er Jylland, og det er på eventyr, I ved, der er mark og det hele. Jeg tænkte, det kunne være sjovt, for jeg er sikker, hvordan vi holder jul. Jeg ved ikke, om I holder jul på samme måde. Jeg ved ikke helt, hvordan det foregår i forhold til, hvorfor man holder jul med sådan Jesus og sådan noget. Det ved jeg ikke lige helt noget om. Jeg holder i hvert fald jul for hyggens skyld. Så her er, hvordan vi holder jul. Godmorgen, far! Godmorgen, mor! Godmorgen, Naja! Hvad laver I? Er der mad og det hele, eller hvad? Den er så snart 10 morgen. Er det ikke fordi, at vi ikke kan se fjernsynet? Hvad siger du, mor? Det er ikke fordi, at vi ikke kan se fjernsynet for langt. Er Julia Sofia her i fjernsynet? Ja, hun er i julefjernsyn i Godmorgen Danmark. Lige nu er det en steg. Kalder jeg Julia Sofia for en steg, eller hvad? Hvad, far? Nu skal du passe på med de damer der. Nå, hvor er Max henne? Max, han sover. Sover Max? Max! Max! Nej, han sover sgu da ikke. Godmorgen, Max. Max, det er jul. Det er juleaften! Det er jul, det er jul, det er cool. Lad nu være med at være så asocial, Max. Det er jul, og der er morgenmad, og der er Julia Sofia i fjernsynet. Du her, du lugter lidt. Du lugter lidt, Max. Rundt, hvad? Du har faktisk lige reddet din dag. Du er godt. Tak, mig. Mini, vil du sige noget? Godmorgen til dig også. Ja, du skal også have lidt opmærksomhed. Ja, du skal. Jeg er i gang med at pakke pakkegaven. Pakkegaven? Nej, må jeg lige se, hvad det er? Nej, Morten. Det er det, Morten har købt. Er det det, jeg har købt? Nå, men jeg kan heller ikke helt huske, hvad det var, jeg købte. Finder du noget, Morten? Ja. Ej, stop. Altså, jeg forstår ikke lige helt, hvorfor jeg vågner op til en morgen helt uden julemusik. Det ændrer vi lige lidt på her. Sådan der. Children playing, loving on the stand. Time for a celebration. Time for eat the Christmas dinner. Na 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 na. Blue singing, blue singing. Men hvor har du ikke fået gaver fra julemanden? Hvad? Har jeg fået gaver fra julemanden? Nej, jeg har fået 5 gaver. I am the one, the one. Der er gaver, hej. Er der gaver på julemanden? Har julemanden været ved Morten også? Har julemanden været ved Max? Har julemanden været ved dig? Ja, Max. Og er den? Ja, julemanden har været ved Nej. Den, hvorfor Max er større end min? Julemanden kan være lige Max. Nej, Max har fået mange. Jeg har fået 5. I am the one, the... Det lyder som... Mentos. P-piller. Nej, det kunne du i hvert fald godt bruge. Allerede nu. Så har vi en julegave, en julegave og en dæv. Endnu en dæv. Kom nu, Max. Kom nu. Hvad er hans gave? Mr. Stallone. Ja, det har du også brug for. Nej, hvad har Morten på jer? Julemanden da. Hvad er det? Hårspray. Nej. Jamen, det er da også lækkert. Jeg har lige været i bad, det der for mit hår, det sidder sådan her. Nu har jeg været så dum og totalt glemme mit dæve og sådan noget der, så det er jo godt Max har fået lidt, så jeg lige kan gå ind og nakke lidt. Hej Max. Jeg har lige stået her, jeg hørte ligesom det hele. Hvad? Jeg hørte ligesom det hele. Hørte hvad? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om. Den ser lidt god ud, den her. Morten the bear. Hvad laver du, Max? Morten ud. Hvad laver du? Morten. Ah, ja, under armene. Frem under armene. Morten ud. Og den anden også. Morten. Ja, sådan. Tak, Max. Morten ud. Det var lækkert. Tak for den dejlige behandling, man får her, jeg ved. Klæder man sig til juleaften? Skal vi have pizza? Ja, for det hører ikke juleaften til. Nå. Det der. Væk okay. Med det. Ja, så smider vi det ud. Nej, jeg smider et stykke. Far, du laver det. Ej, det er du eller ikke mere, Max. Far, smid ud. Far, smid ud. Nå, det er mok på. Det er lige meget. Sådan det. Her, det lugter her. Er det lige en reaktion, at Max står på? Nej, det er bare Max. Mor, hvad laver du her? Jeg hakker mandler. Se, hvor professionelt det er.
Den er ikke så meget, Agnes. Jo, fint. Stop nu da. Jamen, skal det ikke have sådan en stor stykke? Jo, det skal da ikke være krymmel. Hvad er det der? Det er perfekt. Nej. Det er perfekt, siger jeg. Liv og glade dage her juleaften. Det blev jo mindre end det, du nåede det. Lad nu være med det der. Det nødder for helvede. Det skal bare ned i halsen på en. Den i rumpetten, der har en nosvisk, og den har løg, og den har apelsin. Den er en lille pille. Ja, hallo, folk er ligeglade. Nå. Morten, vil du prøve at smutte en mand? Prøve hvad? Smut en mand. Tag skrald af en mand, hedder ja. Smut en mand. Prøv at se, det betyder, hvad det her. Det ser lidt kedeligt ud, det gider jeg ikke. Ja, der er lige hård på. Ej, Max. Ja. Ej, sammen det der op. Nå, nu kan det ikke bare længe mere, før vi skal have noget julemusik. Det er i hvert fald ikke mor, der har givet dig de blomster. Nej. Hvem er det så, far? Det er nemlig. Hvem har du det gang i nu? Hva? Ja, alt muligt. Far, kan du ikke se, at mor hun har gjort så pæn og lavet sort hår og alt muligt pænt noget for dig? Jo. Der er det pænt tøj på. Ja. Jeg har stadig nattøj på. Jamen, I ved alle sammen godt, far bedst kan lide nattøj, ikke? Ja, far kan faktisk slet ikke lide noget tøj. Bum! Bum! Godt! Bum! Nå, far, så bliver man lige lækker. Ja, ingen kommentar. Hmm? Se Max i baggrunden. Ej, jeg synes faktisk, du ser cute ud med den der lille røde trøje, hvor der står Jingle Bell. Der står Jingle My Bells. Nå, det ødelagde lige cutenessen. Er alle sammen enige om, at vi skal op og tage Instagram-billedet nu foran juletræet? Ja. Ja. Jeg har klimmer på. Woo! Og så har jeg klimmer højhælede sko på. Og glimmer bluse, glimmer bukser. Hold op, nej, du giver den hele anden til juleaften. Ja. Yeah. I forhold til visse andre. Jeg kan åbne den 24. Nej, gør det. Hvad har vi? Hvad har vi, Naja? Hold op. Giv mig den. Nå. Må vi skal tage Instagram-billedet nu? Nej. Nu! Lad være! Må du skal lige se, hvad jeg gør ved billedet. Så lægger vi det bare ud. Ej, fint spejl, jeg har her. Det er sådan lige sådan en linsespejl. Hvad er det for noget musik, du hører, mor? Hvad er det, du skal til at sætte på nu? Look at me. Så tager vi lige Instagram-billedet her. Oh, no. Sæt nu bare helt stille af. Kom til, jeg kan se det. Jeg skal bare... Nej. Hvorfor er det så svært at tage et Instagram-billede? Ja, kom da. Fint til fotografen. Nej, nu kommer der gæster. Hvor Alba er blevet stor. Alba er Minis valp. Mini, din valp er her. Moren og valpen mødes. Dum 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 dum. Oh. Nå. Der kommer bror Dennis og faster Leila. Merry Christmas. Det ligner da en, du har gået med. Ja, det er nok også. Ja, det er jo. Den er da fed nok, faktisk. Der er gang i den, der er fuld gang i den, og der er action. Ja, kom nu. Ja, kom nu, man. Så skal vi lige få en 3 eller en 6, og det er sådan, at bliver 3 og 6, og så er der gave. Kom nu bare. Nej. Sådan her, det skal gøres. Så er vi færdige, og alle sammen fik jo gaver, og jeg fik jo lige en gave, mand. En. Jeg har lige snakket med Hans Peter, og han kommer nu, så jeg skal lige mødes med ham, og jeg har lige købt en lille fin gave til Hans Peter. Hans Peter, han bliver glad for det her lort her, jeg har købt til ham. Jeg kører lige en tur med Hans Peter, folkens. Jeg skal lige ud og høre hans bas. Jeg er åben for mig for helvede. Hej, bro. Hej, bro. Og jeg har købt gave til dig og det hele. Ej, har du det? Ja, for helvede. Jeg har faktisk også en lille gave til dig, men den er altså ikke pakket ind. Nej! Jeg overvejer at købe det til dig. Nå, for helvede, bro. Ja, tak. Jamen selv tak. Ej, det er også chokolade. Jeg tror, vi har været det samme sted hen og købe. Hej. Er det svampebot? Ja, det er sådan noget, eller det er den du har. Mumble! Mumble! Hallo, I skal lige gå ind og høre sangen, fordi at den har ikke fået nogen views. Den er ingen. Der stod sådan på Spotify eller sådan noget. 1000 under 1000. Ej, den vores gamle skole. Ej, ja. Vi har begge gået på skole herinde på Grinald. Ej. Ej, det er fucking lang tid siden, jeg har set det her. Prøv at se, de har jævnet min specialklasse med jorden.
Jeg gik i specialklasse derinde. Har de bare jævnet dem i jorden? Ja, de har bare fjernet. Hey, god jul! Kan du bare lige sige god jul, tak. Tak, lige mod dig. Tak, god jul. Gæt i gang, min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til julevær! Hvem er det? Det ligner sådan en rejse. Ej, har du sat væk? Det er sgu da ikke Max. Det ligner fandme ikke Max, det der. Det ligner mega meget Max. Hej Max! Det der, det ligner ikke Max. Det gjorde det altså ikke. Så har han da bag busken. Har han ikke fået hundelort på skoene nu? Skål! Det er værd. Og så er der risalamande. Så tag lidt maskin. Og sønderjysk musik, så man kom til Jylland. Kom så, nej. Hvad skal vi nu? Er folk klar til julegaver, eller hvad? Ja. Vi er så klar. Der er fire der. Sidder og spiller Candy Crush. Yeah. Jeg vil starte lige med at varme stemmerne op. Grafilo balido karaskbra! Morten, vil du holde mig i hånden? Kan vi godt nå at holde mig? Mini har simpelthen bidt Leila der. Hvad er det for noget med dig? Ja, jeg er der. Puha, Mini. Wherever you are on this winter night, I hope that you are safe out of the cold and det er sgu mange gaver, det er nede i. Wow. Det er fra mig, far. Det var så let. Ring for sex. Så skal du bare ringe, så kommer mor flyvende. Den skal sgu stå inde ved min dør, eller inde ved mit natbord. Det kan jeg godt lide. Jeg tror, jeg runder videoen af nu. Der sker ikke så meget mere i aften. Vi skal åbne alle pakker. Vi er lang vej færdig. Lang vej færdig. Lang fra. Det kan man ikke sige. Tusind tak, fordi I gad os med. Jeg håber, I også alle sammen har haft en fed jul til jer. Hvordan får du min YouTube-kanal? Vi ses. Like for flere vlogs, I gør. Ha' det godt. Okay. Mm. Ja.